Jeg vil lige prøve at gå lidt videre fra den video, der hedder UNCC Basic, og vise nogle flere script-metoder. For at starte ud, så er vi lige lidt tilbage. Et helt simpelt script. Vi skal lægge value 1 og 2 sammen, og lægge det ned i value 3. Og jeg har lavet et script. Hvor jeg simpelthen tager value 1 og value 2, som jeg får ind gennem de her parametre. Og så lægger jeg dem ud i value 3. Det kunne også være lavet som en function, hvor jeg så hvad skal man sige, bruger navnet function her. Og på den måde får resultatet ud den vej. Men det er helt simpelt, det er altså en sub, og lad nu være med at gøre det mere besværligt end det er. Man kunne også have taget variablerne direkte ind her. Så det havde måske været endnu mere simpelt. Den her kører vi lige. Yes, og bare lige for at teste. 4 plus 7. Plus, det giver 11. Det er godt. Det kan vi ikke bruge til vanvittigt meget. Man kan sige, jamen hvad nu hvis vi gerne vil have en minusknap også. Kopierer jeg lige den der. Knappen kalder selvfølgelig bare scriptet. Men ved at have en knap mere, det giver jo ikke. Men hvis så meget, den kan jeg bare kalde det samme script, og det samme vil ske. Så det jeg gerne vil have, det er jo, at den kan kende forskel på, om jeg trykker på plus eller minus. Og derved gøre noget andet ind i scriptet. Først så vil jeg lige gå ind i mit script. Og så vil jeg kopiere den her linje. Og så vil jeg lige lave en, hvor der står minus. Så nu kan den i hvert fald begge dele. Nu skal jeg bare ligesom have den til at kunne kende forskel. Og det jeg gør, det er egentlig, at jeg siger, at jeg tager en værdi mere med ind. Altså en oplysning mere ind i mit script. Jeg kan selvfølgelig også have lavet to script. Jeg kunne have lavet et, der hed plus, og et, der hed minus. Og når jeg trykker på plus-knappen, så kaldte den det ene script, hvor der bare stod plus, og når jeg kaldte den det andet script, så kørte den bare linje, der hedder minus. Det havde også været simpelt, så får jeg bare rigtig mange scripts. Betyder egentlig ikke noget, men her er metoden, hvis man skal have det i et script. Jeg har de to værdier med ind, det er altså de to værdier, der skal lægges sammen, men så vil jeg godt lige have en værdi mere ind. Og det er jo, om det er plus eller minus, så jeg kalder den bare regneart. Og når jeg ved, hvilken regneart jeg har, så kan jeg bestemme mig for, om det er det ene eller det andet. Det kunne jeg jo lave med en if then else. Prøv at tage den der ind. Jeg kunne sige if regneart er lige med plus, så kører jeg plussen. Else if regneart er lige minus, så kører jeg minusen. Men det jeg tænker, det er, at man jo på sigt skal have mere end bare plus og minus, så man skal have flere valgmuligheder, og så synes jeg egentlig, at case er bedre at bruge, når man den er mere simpel end if then else. Så jeg får den her case off. Her har den så lavet sådan en standard for mig, og den kan jeg så udvide med flere cases, så jeg kan også fjerne case else. Den betyder egentlig her, hvis vi siger case, tester vi på regneart, altså den variabel der hedder regneart, det er den vi tester på, og så siger vi, er det plus? Og man kan sige, det skal man jo vælge, når man trykker på knappen, hvad er det for en værdi, hvad man sender over. Man kunne vælge at sige, at ved plus, der sender man et ettal over. Men for at gøre scriptet lidt mere gennemskueligt, så skriver jeg ind her, at det er plus. Og når det er tekst, så skal det stå i de her gåseøjne. Så hvis det er plus, jamen så skal jeg have min plussætning. Ups, sådan der. Det kunne også være, at det er minus. Så står det her.
Og sådan der. Og så kan man sige, hvis det ikke er nogen af dem, så skal der ske et eller andet. Men det vil det altid være, for jeg vælger at skrive plus eller minus. Men her kunne man jo fortsætte. Kunne man jo skrive case, division, eller hvad det nu var, hvis man vil have flere på. Men jeg vælger bare at slette det, jeg ikke skal bruge. Ups. Sådan der. Så det den gør nu, den kommer ind, så siger den egentlig select case, den kigger på variablen egenart, indeholder den plus, så kører jeg med en plussætning, indeholder den minus, så kører jeg med en minussætning. Og så skal jeg ud i min forside og kalde den. Her har vi vores plus og events, og så kan vi se, der er kommet et felt mere på. Hvor jeg skal skrive et plus. Og nu står der integer herover. Det skal selvfølgelig lige laves om til en string, så jeg kan skrive noget. Så skriver jeg plus. Sådan der. Og det samme med minus knap. Der skriver jeg string, og så skriver jeg minus. Så skulle den meget gerne få de to tegn med over, og vi kan dermed bestemme, om hvad hedder det, om det er det ene eller andet. Det man også kunne have gjort, det var, at man kunne have nøjes med en knap, der hedder udregn. Og så kunne man sådan set have lavet et, ja, forestil jer, at man har et felt her. Her i midten, hvor man måske skriver plus eller minus, og så skriver 5, og så skriver man minus, og så skriver man 7. Og når man så trykker på udregn-knappen, jamen så skulle man ikke skrive plus her, så skulle man henvise til det HMI-tag, der lå her i. Så vil den jo læse, hvad har man skrevet, og på den måde vælge regnearten. Det er altså en anden måde at gøre det på. Men altså det herovre, det ligner jo den normale omregner, at man har en knap for minus, og så naturligt så kører den minus-scriptet. Lad os prøve, om det virker. Vi prøver at sige 7 og 2. 7 plus 2. Det giver i hvert fald ikke 5. Det leder til den minuser på begge to. Det skal vi lige se på. Okay, jeg skulle lige finde fejlen, fordi udenbart så er der jo ikke noget galt, og den kalder også de rigtige. Hvad jeg ikke lige havde opdaget var, at jeg havde glemt at slette den her minus hernede. Og det vil jo sige, at altså, uanset hvad der sker her, så gør den godt nok det her op, men den slutter lige af med at minus dem alligevel. Så det er selvfølgelig det, der er galt. Så prøver vi igen. 56 og 4 plus om. Det giver 60. Vi kan minus med det samme. Værdierne står der. Det giver 52. Sådan der. Så kan vi minus og plus. Ligesom vi lyster.